Region Midt har vi vores silkeslot. Der er mange truende nederlag i sigte, men ikke for os. Af mange omgange har vi fået skrevet vores nekrolog. Men som en sandkorkprop stiger vi mod det blå. Ikke se silkebåndene, vi går samme vej. Stål fast, den er vi nummer, så pionerer i nyt land. Vores mørke mænd har fået kittel, udgangstilladelse og et rigtigt hjem. De blev sendt til lysterapi, for de virkede en smule groggy. Sammen tager vi imod i hobetal de mennesker, som gerne vil ind. Der kommer nogle langvejs fra for at se, hvordan det hele går til. Ikke se silkebåndene, vi går samme vej. Stål fast, den er vi nummer, så pionerer i nyt land. Vi er som et pitstop hos officerer, giver forplejning og skifter sutterne. Og hvis kuglelejrene er slidt, ja, så klarer vi os det skidt. Ja, det går faktisk ualmindeligt stærkt, så patienten kan være helt på tværs. Hvad nu det? Må jeg virkelig godt gå hjem? Jamen, jeg troede, jeg skulle være her til lidt i 5. Ikke se silkebåndene, vi går samme vej. Stål fast, den er vi nummer, så pionerer i nyt land. Janteloven og ingen gang her, vi går samme vej. Stål fast, ender på nummer, så pionerer i nyt land. Ja, var det ikke godt? Det synes jeg egentlig selv.